Velkommen til jer alle sammen. Vi F'erne er utroligt stolte af, at det er hernede på vores anlæg, at den første kunstgræsbane i Fredericia bliver indviet og bliver taget i brug. Det er selvfølgelig dejligt. I den forbindelse, så er der selvfølgelig, når man ser alle de her award-overrækkelser i fjernsyn, så skal man sige tak til en hel masse. Og der er også en hel masse, som vi skylder en stor tak omkring tilblivelsen af den her bane. Først og fremmest alle vores medlemmer, vores frivillige, som har været med til at skaffe de midler i klubben, som har været grundlag for, at vi overhovedet kunne gå i gang med det her projekt. Så skal vi selvfølgelig også sige tak til bidragsyderne fra Fredericia Kommune, som har bidraget, DBU har bidraget, den AP Møllerske Fond har bidraget, Albanifonden har bidraget, og Sydbankfonden har også bidraget. Og uden de bidrag havde vi altså ikke stået her i dag med den indvigelse. Så tusind tak til alle dem. Derudover skal jeg også huske at sige tak til de entreprenører, som har været med til at etablere banen. Jan og Mikkel fra Sportskørs, Barslund Entreprenørfirma, Uwe fra Hansen El. Det har været et fantastisk samarbejde, vi har haft. Ikke mindst Hans Sørensen nede fra Rambøl, som har været med til alt omkring etablering af banen. Og når det er gjort, så vil jeg egentlig ikke sige så meget mere, fordi nu skal vi nemlig i gang med at spille fodbold på banen. Men lige nogle praktiske ting. Når at banen er klar og er blevet åbnet, så kommer der nogle unge mennesker fra klubben ind og spiller på de 2 syvmandsbaner. Der kommer nogle helt små og spiller på det lille område hernede. Og man er selvfølgelig velkommen til at blive og kigge lidt på det. Men man er også velkommen til at gå ned i klubhuset, hvor der vil være servering af lidt sandwich og lidt øl og lidt vin og sådan noget. Og hvis der er nogen, der gerne, og det ved jeg, der er, nogen, der gerne vil sige et eller andet i den anledning, så er det måske mest praktisk, at vi gør det, når vi går derned. Er det i orden? Er det i orden? Så er vi kommet dertil, hvor jeg vil give ord til formanden for Kultur- og Fritidsudvalget, Kurt Halling, oldboy-spiller i FSS. Aktiv næsten hver søndag formiddag. Ja, som får lov til at foretage den officielle åbning. Og når han har gjort det, og ellers har sagt, hvad han gerne vil sige, er I selvfølgelig velkommen til at gå ind og prøve at gå lidt rundt på banen. Værsgo. Tak skal du have. Jamen, jeg er helt enig i det, Torben siger, så jeg vil bare klippe snoren over. Ej, jeg vil gerne sige et par. Jeg har et par små kommentarer. Eller små eller store. Når man taler om kunstgræsbaner og kunststofbaner, og man ser på den her, så kan man faktisk godt næsten lade de sidste 2 ord stå alene, og så bare tage kunst ud. Det her, det er simpelthen kunst af allerhøjeste grad. Den kan man bare stå og nyde og kigge på, selvom man måske ikke er en part af dem, der skal spille. Det er bare et helt fantastisk øjesyn, det man har her. Så vil jeg lige sige ganske kort, jeg synes, det er et bevis på, hvordan man her i Fredericia, med alle de hundredvis af frivillige i de forskellige klubber, kan opnå et resultat. Og der er Fredericia Forenede Fodboldklubber en af dem. Og det, som Torben også var inde på, det er jo, at igennem årevis, der har man spinket og sparet og gjort alt imellem himmel og jord, for at få nogle penge lagt til side til mange forskellige aktiviteter, af klubbens aktiviteter, men også til den her kunststofbane. Og man har været dygtige til at komme ud og finde sponsorer, og man har været dygtige til faktisk det hele. Og nu er resultatet her, og det er bare et fantastisk resultat i sig selv. Og det beviser, at når man har de rigtige frivillige, når man vil yde en indsats, når man selv viser, at man kan samle noget, så er der også andre, der vil være med til at spæde til. Og det er det her et klart bevis på. Jeg er jo ikke bare nu ligesom repræsentant her for Kultur- og Fritidsudvalget, men jeg er også gammel F'er, måske begge dele. Men det er simpelthen en stor dag for mig også at stå herude og se det her. Det er rigtig en stor drøm,
at se, at den her dejlige klub, den får sin første store kunststofbane, og at byen får den første store kunststofbane. Rigtig hjertelig tillykke, og jeg synes til os alle sammen. Tak skal I have. Og så vil jeg klippe den her snor over. Er du klar? Du vil jo ind først, sagde du. Så. Lige inden, der har jeg lige lovet Ove fra Hansen El, at han lige får 2 minutter. Ja. Ja, men har du ikke det? Jeg holder den der for dig. Nå, Hansen El vil også gerne ønske F'erne tillykke med jeres nye kunstgræsbane. Et nyt varetegn for Fredericia, som I F'erne kan være stolte af, men som I også har fortjent. Der er i klubben mange ildsjæle, som gør et kæmpe arbejde. Vi ser det til hester og krammemarked, pigekop og så videre. I kæmper for at få penge til klubben. Hansen El vil også gerne sige tak, fordi vi har været en del af teamet på dette projekt. Vi håber, I får glæde af lyset. Vi ved, I ønsker jer en hjertestarter. Og derfor så har vi Torben i Hansen El besluttet, at vi giver et bidrag til en hjertestarter. Tak. Tak for det. Jeg kan finde ud af det. Så smider du ikke papir ind på den nye bane? Nej, det var godt, Stine. Ja, jeg var nervøs for, at du ikke holdt øje med det. Ja, det gør jeg alligevel så. Hej. Ja, det.